Hej så, mit navn er Peter Weiss. Jeg vil lige fortælle dig en kort historie om mig selv og mit motorcykel stuntshow. Jeg har kørt motorcykel siden jeg var 10 år gammel, og fik for få år siden interessen for sporten trial. Trial er en tohjuls motorsport, som kræver stor koncentration og utrolig balance, fordi motorcyklen konstant kontrolleres på grænsen af det mulige. Her drejer det sig ikke om at køre hurtigt, men derimod præcist og perfekt. Jeg byggede mit motorshow for at give folk et indblik i sporten, og især for at underholde med nogle utrolige tricks. Hele showet fylder 10 x 30 meter, og opstillingen tager cirka en time. I mit mobile motorshow har jeg udover underlægningsmusik også mikrofon i hjelmen, så under hele showet kan tale til folk og fortælle præcis hvad der sker. Det gør showet nærværende, sjovt, involverende og til en stor oplevelse for alle tilskuere. Udover en lang række balancetricks på både forhjul, baghjul, ramper og kanter, inviterer jeg frivillige fra publikum til at få oplevelsen helt tæt på, hvilket er til stor morskab for resten af publikum. Selvfølgelig er der også fart, hop og race i showet. Og ikke mindst når jeg slutter showet af med, at jeg som den eneste i Nordeuropa laver et backflip ekstremt tæt på rampen. Et backflip er en baglæns salto med motorcyklen. Efter showet er der naturligvis tid til spørgsmål og gratis autografkort, som altid er populært hos børn og unge. Kig forbi moto-show.dk for yderligere info.